udtaget i hvert fald. Delvis som playmaker. God redning fra den brasilianske. Skifter med nummer 11. Kujoroski. Ja, fik vi netop de her. Ja, som vi også hørte Wilbæk sige i sit interview. Ja. Et mandskab. Landskampscoring nummer 219. Formentlig ikke den sidste. Nej. Pacheco. Ja. Udmærket. Afslutning. Offensiv forsvar. Ja. Mikkel Hansen i 2 omgange. Ind til René Toft. God opbakning af Mads Christiansen ellers. Men er også godt indspil. Ja, det er fremragende indspil. Motolini. Ja, vi ser René Toft og Kasper Nielsen støde frem på samme tid her. Ja, og vi får altså ligger og spiller så tæt ind under, at vi kommer til at ligge og... Eggert. Med nød og næppe foran den. Pacheco kommer tæt på. Spiller i en af de 2 store brasilianske klubber, Pinheiros, hvor danske Morten Saubak har været. Spillerberg tager affære. Det er han kan med at blive hængende i evigheder og afslutte. Kvalificeret alligevel. Første scoring af en Spillerberg. Skal selvfølgelig bytte på Kasper Nielsen. Ja. Og det går altså også galt med det samme. Igen glimrende indspil af Bortolini. Til Teixeira, der scorer for en tempofyldt. Ja, også hver eneste gang vi får tempo i vores spil, ja, som her, ja, så hammer vi bolden i kassen. Det er altså en fornøjelse. Og godt sat ind. Ja, det er det. Cardoso, der lige glider af på taklingen fra Michael Knudsen. På den måde, som vi angrebsmæssigt har krævet de her første 18 minutter an på. Bonfim får lagt den ind under Landin. Og det gør han 2 gange på ganske kort tid. Han dækker. Teixeira. Ja. Opfanger. Scorer sit 3. Ja. Det er prik et spil fra Cardoso. Og det er de ikke helt dårlige til. Nej, det er de altså rigtig, rigtig dygtige til. Men udkom han. Og ind med Spillerberg. Mødes på her. Ja, det er for nemt. Ja, alt for nemt. Og der er vi altså ikke kyniske nok. Cardoso, der er glimrende for at indstille sig på den, det danske skift i forsvarsformation. Ja, og Cardoso, som kommer med lidt mere fysik end Bortolini. Og også normalt venstre bak, men altså glimrende. Og det er jo altså også fordi vi er gode angrebsmæssigt. Cardoso bliver nedlagt. Ja. Herligt fyret af også her af Brasiliens nummer 14, Santos. Til daglig også i Pinheiros. Og det er altså... Ja, og det er smart. Skudtrussel. Og den mestrer han altså. Ja, det gør han. Og det er det samme, vi ser. Vi ikke er i stand til at dæmme op for det her spil tæt på stregen. Selvfølgelig. Ja, det er ikke dumt spil ellers. Nej. Dejligt hurtigt spil. Ja. God bold ud i banen af Thomas Mogensen. God mulighed. Men altså, får vi den lige i hovedet igen, og vi er altså ikke parate nok i vores forsvar. Og det er altså Ribeiro, som håbentlig for hver kamp i deres defensiv. Og man fortsætter altså med den her 5-1 med nødsbo foran René Toft, og så med Mikkel Hansen og Thomas Mogensen på siden af René Toft. Udskift Bortolini over for Søren Rasmussen. Ja, han gør ellers det rigtigt. Ja. Søren Rasmussen har luret Bortolini. 18-18. Og så er det altså ikke kun spændende at se. Ja, så igen det her løbskud, altså Pacheco. Ja, for 5. gang. Og så må man altså tage sin arm op